Aben er ond. Aben er ond. Aben er ond. Og det byder man mig. Og det byder man mig! Mogensen, op til tavlen! Sæt jer! Din dårlig søn! Din elendige slubbert! Hvem tror du, du er? Det svineri, hvor du har bydet mig. Den slags afleverer du til mig. En så simpelt opgave, løst fuldstændig forkert. Ved du, hvad du er? Du er sabotør! Du ved udmærket godt, hvordan den opgave skal løses. Selvfølgelig gør du det! Det er jo så latterligt logisk. Men du skal ikke gøre mig til grin. Skal vi have fanden fra igen, hva? Skal vi det? Så kan han måske banke noget forluft ind i dig. Se her! P-Q-R-S. Og så har vi givet P-Q. Er 3. Råd 10. Q-R. 6. R-S. 2. Råd 5. P-S. 5. Råd 2. Q-S. 4. Råd 5. Og så skal vi bevise, at trekant P-Q-R er linje benet. Og hvad gør vi så? Når du er snedig. Du vil ikke. Slubbert! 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 Og Nielsen, herop! Så vi sidder og morer os! Du kan fortsætte! Nå! Råd 10 gange 2, råd 5, lige med 4, råd 5 gange PR, altså det ubestemte i ligningen. Hvor langt er ligestykket? PR, 6 gange 5, lige med 30, råd 2, plus 30, råd 2 gange PR. Er det sandt? Ja. 60, råd 2, 4, råd 5 gange PR. Er det sandt? Ja. PR gange 3, råd 10. Er det rigtigt? Ja. Er det rigtigt? Ja.